og jeg, vi fik den her idé til den her affaldsindsamling, fordi vi synes, at der er behov for det. Frans fortalte mig, da vi sad sammen til et kursus, at de har noget affaldsindsamling på Rømme, som er frivilligt, hvor folk bare kan komme. Og så fik jeg faktisk en idé, at vi også kunne starte det her i dag ved Emmeløv Klæv. Og vi har også etableret en kontakt til kommunen. Vi skrev til dem, om de ville hente affald, det affald, vi samler, og så skrev de tilbage, at det ville de gerne. Og det skal vi så gøre, efter vi har samlet vores affaldspose i dag, som Frans har taget med, så samler vi dem et sted, og så sender jeg bare et billede, og så kommer de i morgen og henter det. Så det er jo faktisk ret nemt at gøre. Sådan kan vi også frivilligt gøre en indsats, når vi er ude i vores dejlige nationalpark Vadehavet.